Det er godt kunne rundt. Prøv at se, bedstemor. Ja, jeg kan godt se det. Bedstemor, prøv at se den her hvide, den rørste prinsesse. Det er hvad jeg kalder de små. Hej. Bobby. Bobby, ja. Ja, Bobby. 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 Bedstemor, tror du godt, man må æde den? Ja, det tror jeg da gerne, man må. Har du fået at æde en? Ikke de her små, ikke i år. Nå, må jeg godt æde den. Den er så, men den lille. Den der, den har dårlig.